ved Ayub her, den måde, som København stod på. Den kan de så ikke lave igen her anden gang. Her er der Odense topscorer med 8 kasser i sæsonen, så plads til forbedring. Dragovic. Fin afslutning. Gensrit siden. Lys mulighed. Så den spillet helt i himlen der til Dragovic. Og så står der altså 5-1. Ja, det er godt. Det er fint lop her. Det der. Også godt vendt rundt og afsluttet, men ja, det er det. God redning. Han var altså på plads, Morina. Over ser den igen der. Her, ikke? Det er jo sådan nogle der, de skal score på nu. Så skal James udfordre. Faldet sammen med sådan formæssigt godt lavet her. Godt spillet her. Så var den der langt om længe, kan vi godt til at sige, men godt spillet. Her, så skal der måske afsluttes. Keeper mod keeper. Så er der chancen der. Kæmpe chance igen. Ja, og nogle af de medrejsende Odense-tilskuere, de også rimelig utilfreds med den afslutning, skulle jeg helt sige. Både Fod, ja, men der skal han jo vel ramme Fod her. Ja. Ja. Glimrende afslutning her.